Og action. Goddag og velkommen til Monko TV. Jeg er Claire Vindstøjen. God søndag. Jeg vil hen og stemme til EU-valget. Så har jeg gået en tur nu. Jeg er gået omvendt rundt her. Det er for at lige prøve noget nyt, så jeg er gået en tur bagvendt. Men jeg tror, vi har en masse vindstøj på mikrofonen. Det er sådan smådrypper, man kan sagtens gå. Jeg tror, jeg vil, når jeg er færdig med videoen her, vil hoppe op på min cykel og hjem og sætte en baguette over i ovnen. Jeg skal huske at bruge noget af mit cykeltøj og honning også, det er derfor, jeg har købt det. Yes. Nå, nu har vi simpelthen... vi har en udflugtsbåd et eller andet sted der. Yes, de er begyndt at sejle. Det er så også den 26. maj. Det er så småt ved at sove. Den kører og sejler så helt til Holte. Yes, jeg skal ikke ombord. Jeg tror ikke engang, de har nogen toiletter på og noget, så det skal jeg ikke. Jeg skal ikke ud en halv time, jeg kan komme på toilettet der. Ikke fordi jeg måske skal, så, men jeg sætter ret pris på mulighed for at komme på toilettet. Yes, men det er også dejligt, det er så lidt køligt, og det er ikke ligesom sidste år, solen bare koger ned. Sidste år var der jo 30 grader sådan en dag her. I dag er der 20 grader i min stue. Yes, jeg kom lidt ud. Jeg må sætte mine penge ind på min kassekredit. Det må jeg få gjort. Der er jo ikke nogen mening. Jeg har kontant, når jeg har så stor gæld. Så jeg må få sat en masse penge ind på min kassekredit. Det må jeg lige få ordnet en af de næste par dage næste uge. Så må jeg indbetale min kassekredit ned. Det koster jo en masse penge i renter. Det er jo 18% i renter. De renter kan jeg jo spare. Så det vil jeg lige få ordnet. Yes, men det var bare sådan en kort video herfra. Kan I have en god søndag. Jeg kan ikke sætte mig ned her, fordi penge er gået. Det er ikke mig, der har ødelagt den, men den knækkede sidst, da jeg satte den knækkede. Men jeg har sagt, at jeg bare hopper op på min cykel nu, tror jeg, og så vil jeg trille hjem og få sagt, lagt en baguette i ovnen. Yes, god søndag. Lige nå at filme toppen af den der båd der. Yes, det kan man nok ikke se. Yes, cut.